Ja, det er en raket. Ja, den skal op, det er rigtigt. Om få dage bliver Andreas Mogensen den første dansker i rummet. Først og fremmest så er det sejeste job, man overhovedet kan have, synes jeg. Det er at blive skudt op i en raket og kunne se ned på jorden, må være helt fantastisk. DR1 fortæller hele eventyret. Han er lige pludselig tv-stjerne, ikke? Og han var på alle forsider. Det var jo rigtig mærkeligt. Forestil dig, hvis du er mor, og så tænker du på din søn, der så nu fæser han forbi deroppe i sådan en rumfartøj om jorden. Danmarks første astronaut. Tirsdag 20:45 på DR1.